Gameren her. Jeg vil starte en ny kanal, og hvis min stemme lyder lidt mærkelig, så vil jeg lige stå op. Jeg vil starte en ny kanal på YouTube, hvor jeg vil spille Minecraft selvfølgelig, og Farming Simulator og Garry's Mod og alt sådan noget. Jeg er nørd til Redstone. Jeg vil den her. DK. Så er det her remix herovre. Det er det bare. Jeg lige stoppe den. Kan jeg vise jer resten af, hvad jeg har bygget. Jeg har en kopimaskine, den ved jeg nok alle, hvordan man laver. Kan kopiere ting. Det her, det er en af mine venner, der hedder Marius. En af mine venner hedder Marius, der har bygget det her. Jeg ved ikke lige, hvad det er. Og så er det mit store og mægtige hotel. Og så ja, receptionen er brændt væk. Så irriterende gør den altid. Når det sejler heroppe i toppen, der ligner der, at der ikke er noget loft. Men det er der. Her kan man så få mad. Så er det ligesom en spisested. Det her er min første video. Så I må gerne like og subscribe og dele og alt muligt. Det er det så her, hvor jeg bor. Nå, hej lille Simba. Det er min kat, der lige er kommet. Hej. Jeg ved ikke, om man kan høre en knude helt vildt. Så derovre, der prøvede jeg at lave det eksperiment med et helt vildt farligt mob, men det gik galt. Eksploderede det hele. Hej, Go. Hvordan går det, hva'? Fedt. Nice. Nå, Simba, sidder du og spiser der? Ja. Nå, der er et for der. Ja, det er mit skin. Prøv at se, det er sådan jeg ser ud. Og sådan er den der også. Meget flot. Så er der Alexander-tegnet. Så her hvor jeg er gået løs på en by. Og stripklub. Selvfølgelig skal der være stripklub. Ja. Det kan godt være, det lægger lidt. Det er fordi det er en stor testpakke. Men FPS, de er gode. Fordi jeg har sådan en mega hyperspace computer. Så har jeg lavet mit eget tøj. Og sort med. Nå, Simba, vil du gerne ligge der? Ja, vil du gerne ligge der? Men jeg starter en kanal, og jeg skal også bruge noget andet til at filme med det der Bandicoot, som jeg bruger nu. Det er meget dårligt. Det er ikke skilt. Jeg tror, jeg skal teste. Like, subscribe, YouTube. Hej.